Hej. Nej, I vil gerne tale. Jeg skal ikke noget. I må gerne. Jeg laver sådan en hurtig blog her, eller en lille hurtig update. Jeg sidder sammen med en masse homies, eller bros. Kan I sige hej alle sammen? Everybody, say hi. To the camera. Everybody. Hej mor. Hej mor. Og jeg sidder sammen med Nick, den dealer dæk. Så han er i gang med at spille musik. Hej. Og han er i gang med at spille noget guitar, og det lyder mega nice. Der kommer også snart et cover op, hvor han nok er med. Så ja, det er han. Han er med i vores cover, eller mit cover, hvor han spiller guitar, som den lækre, dejlige grønlandske guitarist, som han nu er. Så jeg står den her lille hurtige update. Hej, Blåbær. Møs. Kan du sige farvel? Olli Bolli. Farvel, Olli. Hej, Olli. Hej, Blåbær. Hej, Nick. Hej. Hej, mor.